Hvad gør det ved dig at få din datter og samtidig være rocker? Egentlig ikke det store på det tidspunkt. Jeg tror, jeg tænkte, at jeg sagtens skulle leve de to liv. Så det bliver ikke rigtigt et vendepunkt for dig? Nej, det gør det faktisk ikke. Hvornår bliver det et vendepunkt? Gør det nok først alvorligt, da jeg bliver stukket ned.